Så jeg kan arbejde med kærlighedsevnen, udvikle kærlighedsevnen, både på individer og i parterapi. Før jeg overhovedet ligesom går ind og arbejder med folk, så prøver jeg at få folk i sådan en balance, hvor de ligesom bruger de forskellige lag, altså af sig selv. Hvis vi nu siger, at vi har det mentale, og grund til, at jeg tegner den her, det er i forhold til noget forskning, der er lavet om hjernehastighed. Og der har man ligesom fundet ud af, at når vi tænker, så er vi højt oppe i hjernehastighed. Og hvis vi fortsætter med at tænke rigtig meget, så kommer vi op i stress. Og det er også derfor, at man faktisk kan blive stresset af simpelthen bare at tænke for meget. Altså uanset om man så er det eller ej, altså så begynder der at komme stressreaktioner ned i kroppen. Og så hvis vi så kommer ned i forhold til vores hjernehastighed, så kommer vi i kontakt med følelserne. Og hvis man går endnu mere ned i hjernehastighed, så kommer vi i kontakt med kroppen. Altså på den her måde, at man mærker kroppen. Altså det er jo ligesom noget andet, hvis man løber eller laver fitness eller noget. Men den måde, hvor man kommer ned og mærker, jamen, altså få kontakt med kroppen på en god måde. Og der arbejder jeg meget med at prøve at få folk til at have kontakt. Altså når folk kommer til mig, så vil de rigtig gerne snakke mest. Altså rigtig mange, altså nu ikke alle der er sådan, men mange er mest på det mentale og lidt i følelserne og ikke så meget i kroppen. Især ikke hvis man har kontakt med stress. Så jeg arbejder meget på at prøve at få flow i hele systemet, altså få en balance, hvor de er i kontakt med deres følelser og deres krop, og det gør jeg via mindfulness, eller gå tur i naturen med dem, eller værdsættelse, hvor man ligesom, hvad tænker man, og hvad man er glad for ved sig selv, og hvad føler man ved det, og hvordan kan man mærke i kroppen. Men det er faktisk noget, som folk har svært ved, altså for eksempel følelsesord, hvis man spørger, hvad de føler, ikke? Altså, så er det mange gange noget med ok, eller okay, eller træls, eller ja, altså at det gør ondt, eller altså det er tit nede i kroppen. Altså det der med, det er men vi er jo så gode til at snakke om det mentale. Det er vi rigtig gode til. Så det er noget med at få folk i kontakt med de her forskellige lag, fordi når vi gør det, så skal der ikke ret meget til, før at folk, de ligesom, eller mennesker ligesom, at der sker nogle ting, at man begynder at se og opleve sig selv og verden på en anden måde. Så det er ligesom forudsætningen for, at jeg ligesom arbejder videre med det. Og så noget andet, jeg også ligesom gerne vil arbejde med i forhold til kærlighedsevnen, det er egentlig de maskuline og de feminine egenskaber. Og at vi også finder en balance imellem dem. Og sådan som det er i dag, så er det egentlig meget fokus på de maskuline egenskaber. Altså på arbejdsmarkedet, der skal vi være målrettede og effektive og intelligente og egentlig gøre så meget, som man vi kan på en eller anden måde. Ikke? Altså hvor må de mere feminine egenskaber, som du ved godt, at være væren eller følelser, og de er ikke så anerkendt, eller de er ikke det, altså for eksempel hvis du har et dårligt på arbejdspladsen, og du så siger, jamen ked af det, det har jeg ikke lyst til, og, altså det skal ligesom, det duer ikke, du skal komme med en rationel forklaring på, hvorfor du ikke gider, eller der er noget galt, eller hvorfor du vil have en anden arbejdsopgave, eller hvad det nu er. Så jeg prøver meget sådan også at se på de maskuline egenskaber, som meget kan, altså nu er det så lidt firkantet, fordi mange gange så hænger vi jo lidt sammen. Vi har feminine og maskuline egenskaber, som vi også snakkede om før, at vi vil udvikle de modsatte kønsegenskaber. Men det er netop at erobre verden, og det er jo altså den ydre verden. Og det er intelligens, og det er logik. Og hvor den feminine side, det er så også noget med at være målorienteret. Hvor det feminine egenskaber, det er tit noget med at være i nuet, nærvær. Og det er følelser. Og det er relationer. Og det er også at være irrationel. Altså jeg vil så påstå, at der er ikke noget, der er irrationelt. Når man så virkelig forstår, hvordan tingene hænger sammen, så er der en god logik i det, en god mening med, hvordan tingene hænger sammen.
Øhm, og det er det indre, hvor det maskuline mere er det ydre og erobre verden. Ikke? Og der kan det godt være sådan, som i hvert fald med de klienter, jeg har, at de meget er yderorienteret. Altså orienteret på, hvad siger verden, hvad siger mit arbejde, og egentlig mangler lidt en balance til at være indreorienteret. Og det er nok også derfor, de kommer til mig. Fordi det er simpelthen noget med at finde ud af, hvem er jeg, og hvad føler jeg, hvordan har jeg det med tingene. Ikke? Så det er også noget med at få folk til at komme ind og mærke sig selv noget mere, og blive mere bevidst om sig selv. Og det er egentlig det, som jeg arbejder meget med, det er noget med at bruge sin metakognition. Fordi det er også det, som adskiller os fra dyrene, det er, at vi har bevidsthed om os selv. Altså vi ligesom, som Jung kalder os, vidnet, at vi ligesom ser, hvad vi gør, og også prøver at være lidt neutrale omkring det, i stedet for, som vi snakkede om før, at det er enten dårligt eller godt, det vi gør. Altså se, jamen, have en accept, og accept, det hører også meget ind under det feminine. At man ligesom prøver at acceptere, og være lidt neutral omkring, når man ser sig selv, okay, nu gjorde jeg det igen, altså, og igen og igen, altså, og jeg vil egentlig gerne lave om på det, men det er ikke så let lige at gøre det. Så når vi ligesom skal arbejde med kærlighedsevnen i forhold i praksis, så er det meget noget med, at folk de arbejder med, hvad er det egentlig deres mål. Og det kan være, at de vil være mere glade, eller at det er sjældent, at folk de sådan siger, at de godt vil have mere kærlighed i deres liv, fordi det er sådan mere indirekte, at de egentlig forsøger at få det. Men når jeg arbejder med parterapi, så er det jo så meget det, der er fokus på, at de kan få kærlighed til at blomstre igen, ikke? Og der fører jeg dem også ind, altså, og prøver at finde balance i sig selv, altså, før vi begynder at arbejde. Og så en meget vigtig ting, det er noget med at tage ansvar for sig selv. Og den kommer jo så også ud fra Jungs målsætning, at ved at man tager ansvar for sig selv, så arbejder man med sin egen udvikling, ikke? Og også med sine egne skygger. Så man ligesom har frasorteret, altså ikke ser som noget godt i sig selv. Men der er faktisk rigtig mange ressourcer i sine egne skygger. Det er faktisk der, at der kan være potentiale, ikke? Altså hvis vi siger, at vi bliver født, når vi så bliver født, så får vi en positiv respons på, at vi er glade, og vi får en positiv respons på, at vi gør, hvad der bliver sagt, eller en positiv respons på at være handlekraftig, hvis man er mænd, eller søde og smilende, hvis vi er kvinder, eller hvad det nu er, alt efter hvad vores forældre og omgivelser de har været. Og så kan det måske være, at vi får en negativ respons på at ikke gøre, hvad der bliver sagt, eller være gal, eller stjæle, eller hvad det nu er. Og det er meget forskelligt, hvad man har på de her plus-minus sider, ikke? Og så er det så ubevidst, at vi ligesom laver det, som vi kalder en skygge. Vi laver en skygge, noget der er forkert. Og noget der er rigtigt. Og så har vi så en indre mekanisme, som ligesom prøver på at gøre, at vi ikke er forkerte. Og det er det, vi kalder et forsvar. Og det er jo mange gange, altså, og hvis det så er, at man møder en, som lige præcis er det, som man mener er forkert, jamen så er det jo, at man kan blive tændt, og så er det, at man kan blive gal på vedkommende. Og det er der, man skal sige, jamen, det er jo en del af mig, det her, ikke? Altså, for eksempel følsomhed er der rigtig meget skygge på, især for mænd. Det der med at være følsom, det er ikke godt. Altså, de klarer sig ikke godt på fodboldholdet. De havde ikke den høje status i flokken i klassen. Fordi så noget har drenge styr på, hvor de ligger i hierarkiet og sådan noget. Og der er altså noget med at se, jamen det er faktisk et potentiale med den her følsomhed, og ligesom komme forbi forsvaret, og så give sig lov til at mærke den her følsomhed, så man ligesom kan integrere sin skygge. Og nu går jeg ind på en anden måde, fordi det, der egentlig drejer sig om, ikke, det er egentlig, at man kan arbejde med tingene på den måde, at det kan ske en sammensmeltning mellem det maskuline og det feminine, ikke? At man kan få en følsom intelligens og en intellektualiseret følelse. Altså, at det ligesom kan gå i sammenspil, ikke? At for det første så skal det jo accepte, når det her forsvar ryger omkring, at man er for følsom, og acceptere, at jeg er faktisk så følsom. Og lade være med at gøre alt muligt for ikke at mærke, at man er så følsom, eller gå ind i forsvaret på den måde. Så egentlig så handler det her også om at elske sig selv, altså at acceptere den, man er, og egentlig også være god i sine små børn. Så kan man sige små børn, hvad er det for noget? Ikke? Jamen det kan faktisk tit
med de der sider i os selv, følelsesmæssigt og kropsligt, men også mentale, som ikke har fået den der næring og den der støtte, som de har brug for at det kan vokse. Så der er rigtig meget potentiale i at arbejde med skyggen, og det er også det, der gør, at vi ligesom kan udfolde vores kærlighedsevne. Kærlighed har jo i bund og grund noget med følelser at gøre. Altså noget med at acceptere og ture være den, man er, og folde sig ud af den, man er, både på godt og dårligt. Altså vi prøver meget på at have fokus på at være de gode mennesker, men mange gange så kan det være en del af, hvor man er helt umulig eller helt urimelig. At ligesom når børn er helt umulige, helt urimelige, så har de jo brug for at blive rummet og accepteret og elsket. Og så viser det jo så hurtigt, at det er de jo så ikke, når det kommer til stykket. Det er bare fordi, at de er blevet behandlet på en måde, eller fået en reaktion i forhold til, at de ikke er elsket, så de også selv føler, at de ikke er det. Ja, og i forhold til parforhold, der arbejder jeg meget på den måde, at der skal være noget mere, positivt imellem dem end negativt, fordi så er det simpelthen ikke muligt at forvente det. Altså, så jeg går meget ind og arbejder med, at de kan arbejde med deres egen kærlighedsevne, men også deres kærlighed til partneren. Så det er meget, i starten der går det meget med at værdsætte sig selv og den anden, og det går meget på hvad blev vi forelsket i, da starten, da I mødte hinanden, og det går også på at huske det gode, man havde sammen, eller hvad er det egentlig, man kunne tænke sig, altså sådan en positiv energi omkring det. Og så kan I komme bevidst om, jamen altså, der kan være nogle negative kredsløb, fordi når man har et parforhold, så er det ligesom en anden dynamik, der er på spil, end hvis det bare er inde i en selv. Ikke? Fordi hvis man så sender noget positivt ud, og den anden sender noget positivt ud også, jamen så har man det her, man kalder et positivt kredsløb. Og det er jo fedt. Altså det har vi jo alle sammen prøvet, når det fungerer godt i parforhold. Men modsat kan det også være, at man sender noget negativt ud til hinanden, så man kommer ned i et negativt kredsløb. Om det er magtkamp eller hvad det er. Og det er lidt ligesom ukrudtet i haven og blomsterne i haven. Altså vi bliver nødt til en vis grad at acceptere, at det er der, men i stedet for at prøve, men man kan gøre lidt ved ukrudtet, men det der er endnu bedre, det er at plante en masse blomster, altså så der ikke bliver så meget ukrudt. Altså. Og jo flere blomster vi planter, jo mindre plads er der til ukrudtet. Og det er også det, jeg meget gør ved, at man får at vide, hvad kan man gøre, altså for ligesom at skabe den der positive kærlighed i parforhold. Og det er sådan også noget med, hvad kunne man længes efter. Der kommer igen længselsaspektet ind, for der kommer man i kontakt med selv ved det. Hvad kunne jeg længes efter fra den anden? Jamen det er måske, at du inviterer mig ud som en overraskelse, eller tager opvasken en dag, eller giver mig noget massage, eller hvad det er. Så får man sådan 3 ting, man kan ønske sig at få gave fra den anden, ud fra hvad man længes efter. Og så skal den anden så vælge 1 ting, som den giver. Og så er jeg så garant for næste gang, at de har gjort det, eller de skal så komme tilbage til mig og sige, jamen det gjorde vi, eller hvorfor gjorde vi så ikke det, hvis de ikke gjorde det, og sådan noget. Så det er sådan noget med at bygge den positive energi op, og også det der med at komme ind, hvad, som vi også snakkede om tidligere, jamen hvad er det, hvor er det ikke fungerer, ikke? Fordi man bliver tiltrukket af en partner, som har det, som man kender, den form for kærlighed, man kender, men hvor det ikke lykkes, hvor man ikke lykkes at få det, man virkelig længes efter. Man fik ikke det nærvær, man fik ikke den opmærksomhed, eller hvad det nu er, men man finder en person, der minder om ens primære omsorgspersoner. Og så er det så, hvordan kan man så få det, og det kan man så arbejde mere bevidst med at hjælpe hinanden og sige, jamen der er jeg stærk, og der er du ikke så stærk, altså, men også at få den der empati ind, så vi kommer ind på følelserne også, ikke? Og der er der så noget meget grundlæggende med, at man skal ligesom føle, at man bliver hørt på, og man bliver forstået ud fra ens egne præmisser, og man bliver følt med. Fordi hvis man gør det, jamen så er det sådan set lige meget, hvordan det går. Fordi man siger, at 60% af problemerne, der er i et parforhold, det er egentlig ligegyldigt. Altså dem kan vi ikke gøre noget ved. Hvis man har det godt sammen, jamen så er det egentlig ligegyldigt. Ikke? Altså, og det er det der med at blive følt. At føle, at man bliver lyttet til, og man bliver forstået, og man bliver følt med. Og det er de her lag her, ikke? Så det er jo egentlig kærlighedsevnen, ikke? Det er jo også en bevidstgørelsesproces, en udviklingsproces. Altså grunden til, at jeg synes, det er så interessant med kærligheden, det er fordi, at jeg ser det lidt ligesom sådan olien, der får alting til at køre, hele maskineriet, ikke? Kærligheden til os selv, altså
vores egen krop og vores egen følelse. Vi kan også se, hvor svært det har, ikke? Fordi vi også er så yderstyrede. Vi kigger på reklamerne. Reklamerne er lavet så tynde, så det er umuligt at leve op til. Og det tror jeg er en grund til. Det er fordi, man skal føle mindre værd, så man kan købe lidt mere inde i magasinen, når man ser de der modeller. Så hvis det virkelig var realistisk, så vil man bare tænke, nej, hun ser ud ligesom mig, og så vil jeg have det godt med sig selv. Og så vil man jo ikke købe det, der gør, så man kan kompensere for ens mindre værd. Så det er også noget med at elske sig selv, som man er, og elske sig selv ud fra, at man er et unikt menneske, og det er vi alle sammen, ikke? Og hvad har man af udviklingspotentialer? Så det der med at elske sig selv, det er altså lige så vigtigt som at elske andre og blive elsket af andre. Det er faktisk forudsætningen. Og det er også noget, jeg arbejder rigtig meget med, både i individuel terapi, men også i parterapi. Sådan som det tidligere har været i forhold til parforhold, der har man nok været sådan ligesom yin-yang, at man har passet sammen som mand og kvinde, og ligesom kunne blive kunne blive symbiose. Det er jo også det, der sker ved samleje i seksualiteten. Men så er det så bare sket det, også på grund af samfundets udvikling, at kvinder har blevet nødt til at udvikle nogle maskuline egenskaber, for ellers har de slet ikke kunne klare sig på arbejdsmarkedet, som er meget maskuline værdier, eller som ligesom skal bruges. Ikke? Kvinder bliver nødt til at være intelligente, de bliver nødt til at være målorienterede, de bliver nødt til at være rationelle, de bliver nødt til at være effektive for at få succes på arbejdsmarkedet. Altså, de skal selvfølgelig også have deres feminine egenskaber med, men det er ligesom dem her, der efterspørges mest. Ikke? Og manden bliver også nødt til i en vis grad at hjælpe til derhjemme, for at få det hele til at hænge sammen. Så derfor udvikler vi ligesom de modsatte poler, altså både evolutionsmæssigt, men også i forhold til vores samfund og det, der kræves. Ikke? Og det gør faktisk, at det kan blive lidt problemer i rollefordelinger. Som det førhen, der var det jo sådan, at kvinden hun tog sig af det derhjemme og følelserne, og manden han skaffede føde udefra og hjem. Altså nu er det jo ikke sådan mere, og så er der faktisk problem med vores omsorg og vores kærlighed, fordi hvem tager sig af den? Det var før kvinden, der tog sig af den. Men det kan hun ikke, det har hun simpelthen ikke overskud til, altså på samme måde. Og der var manden også lidt på banen, ikke? Men stadigvæk så er det sådan, at det ikke ses, i hvert fald ikke i mandeverdenen, som noget positivt, og ligesom at være for følsom. Så det der er ved at ske, ikke, det er faktisk, at det ikke fungerer, altså i forhold til den gamle form for kærlighed. Og vi er begyndt at blive mere og mere individualistisk, ikke? Også som Jung han også forudsiger. Så den her gamle form for parforhold, den romantiske parforholdstanke, den fungerer ikke mere. De forventninger, vi har til den, fungerer ikke mere. Altså det er jo over 50%, der bliver skilt stadigvæk. Så det bliver vi nødt til at tage til os, og ligesom se, hvordan kan vi så få det bedste ud af den vej, vi er på vej til, ikke? Den vej, vi er ved at udvikle os hen imod. Og hvad efter, i hvert fald hvad Martinus han siger, og også andre forfattere, de siger, at vi bliver mere følsomme, vi bliver mere androgyne. Og hvordan skal vi så få kærligheden til at fungere? Og så kan vi så sige, at vi er faktisk ved at blive mere hele, ikke? Så fra at vi var den her halve kvinde her, så har vi så begyndt at udvikle den modsatte pol, så vi faktisk er ved at blive sådan næsten, nej vi er ikke hele endnu, men altså vi har den her modsatte pol, og skal ligesom få det til at fungere, i hvert fald på arbejdspladsen. Og så kan man så sige, at manden på samme måde, han er også i gang med at udvikle sin feminine pol. Men det er lidt sværere faktisk. Jeg har faktisk flere mandlige klienter, som har svært ved, altså som har arbejdet med det her med deres femininitet, og få den frem, og også at stå ved den og synes, at den er god. Det der så sker jo, det er, at man må finde en anden form for kærlighedsforhold, og der er faktisk 2 par, der skal passe sammen. Der er faktisk kvindens maskuline pol skal passe sammen med mandens feminine pol. Og kvindens maskuline pol, det kan man svare lidt til hendes intellektualitet, hendes måde ligesom at forstå tingene på, hendes intelligens. Hvor mandens feminine pol, det er hans følsomhed, måske i nogle situationer, hvor han har svært ved at klare tingene og har brug for noget støtte.
Men vi skal jo også passe sammen på vores primære pol. Og det er jo meget sådan noget med spænding og tiltrækning og være mand-kvinde. Altså, og jeg kan sådan se på de forskellige parforhold, som kommer, hvor de har deres største tiltrækning. Hvis de er meget venskabelige og har et godt samarbejde, men samtidig har de svært ved det seksuelle, eller det bliver ikke så tit, så er det helt klart, fordi de primært er tiltrukket på den der. Og hvis det er sådan, at de har meget kamp, og det er hende, der klarer det hele derhjemme, men de har en rigtig god seksuel kontakt, så er det helt klart den, som de er blevet tiltrukket på først og fremmest. Men det, som også er omkring kærlighedsevnen, det er at blive mere bevidst om, at det kan være rigtig godt, hvis man kan spille sammen med begge par, at der faktisk er 2 par, der skal passe sammen. Ikke? Altså, at man kan befrugte hinanden. Mand eller kvindens mandlige del kan befrugte mandens feminine pol. Ikke? Altså, at man kan spille på begge. Altså, og måske også lidt i balance. Ikke? Fordi det, der sker mere og mere, det er jo også, at vi udvikler os fra en mere selvisk kærlighed, altså mere mig og mit, til en mere uselvisk, hvor det faktisk betyder rigtig meget for en, at partnerne og andre har det godt. Altså fordi den måde, man kan få det godt selv, er ikke kun et spørgsmål om, at jeg skal have det godt. Ikke? Og der vil det være mere et slags venskabsforhold, som man skal have, hvor man hjælper hinanden med at udvikle sig. Både hinanden og selv. Altså vi bliver nødt til at have en mere, altså så kan man kalde det en mere udviklingsorienteret forhold til parforhold, og også have forventningerne mere ned. Altså måske være glad for, at man kan følges ad i 3-5 år eller lang tid. Altså måske skal vi lave en helt anden form for ægteskabskontrakter. Altså vi gør det i 5 eller 10 år ad gangen. I hvert fald hvis der er børn med, eller jeg havde kendt en gang en, som fortalte mig, at hun havde aftalt med sin mand, når de fik deres første barn, at uanset hvad der skete, så gik det ikke fra hinanden de første 2 år. Og hun fortalte mig, det der var gået mange år, at hvis ikke de havde lavet den kontrakt, så havde de aldrig nogensinde været sammen i dag. Fordi de havde lyst til mange gange at gå fra hinanden. Fordi det er en krise for parforholdet at få børn. Så det er noget med, at vi skal have nogle andre forventninger, og også de her illusioner, for det vil jeg jo sige, det lidt er, der er omkring parforholdet. Ikke? Så kan vi jo se, at ægteskabets bryllupper, det er jo simpelthen bare blæst op til noget helt stort, og sangene, og vi søger det jo alle sammen, og filmen, altså vi længes jo efter. Men det er også noget at gøre med, at vi har en større seksualitet, men også en større følsomhed, som vi ligesom gerne vil have ind i den gamle skabelon. Men der er noget med, at vi må blive nødt til at få den på nogle andre skabeloner. Vi bliver nødt til at måske få nogle tættere venskabsforhold, hvor man kan massere hinanden lidt, eller altså intimitet på andre måder, også i forhold til sig selv, og altså, at det ligesom er en anden struktur, der begynder at vise sig, hvor vi bliver mere hele mennesker. Det er det, vi er på vej til, sådan som jeg ser. Det bliver lidt ligesom en Jesus-arketype. Det bliver lidt ligesom en Jesus, som Martinus siger, og som Jung også siger, at vi vil blive med tiden.